Halleluja, bene data. Halleluja, Guds folk. Haleluya, haleluya, inshuti za Yesu, ndabashimye cyane kuri uyu mugoroba ko turi kumwe, kubari ku mugoroba n'abageze mu gitondo. Ndabashuhuje mwese kandi mbashimira uyu mwanya mumpaye kugira ngo tuganire cyane ku ijambo ry'Imana. Imana ikomeze kubampera umugisha. Nkuko bisanzwe rero murabizi ko tugira channel y'umuco, tukagira na channel yo kuvuga iby'Imana. Murambabarira gato cyane kuko uyu munsi ndashaka gukoresha ururimi rw'ikidanishi, rero kugira ngo mbashe kuganira na community yacu y'abadanwa nabo babashe kumva ibyo ndi kuvuga. Ariko ngiye kubaganiriza ku kintu kivuga ngo nirihe tandukaniro ry'umwana w'Imana n'umuntu w'Imana. Niba nawe utabizi, ubwo rero uzansanga mu gikari nzagusobanurira itandukaniro riri hagati y'umwana w'Imana n'umuntu w'Imana. Guds folk, jeg vil gerne fortælle jer om Guds barn og Guds folk. Hvilken forskel er i Guds barn og Guds folk? Det er ikke nemt at mennesker de kan finde ud af, hvordan det kan give en forskel med en Guds barn og et Guds folk, fordi mange mennesker de tænker at alle mennesker det er Guds barn, og alle mennesker det er Guds folk. En forskel som er i Johannes evangeliet i kapitel 1, vers 12, det siger, at alle de tror på Jesus, og han har indlet dem Guds barn. Og så vi kender, at alle sammen, de er Gud har skabt os. Gud har skabt alle mennesker, så det betyder, at mennesker, de er Guds folk, fordi når du ejer ting, så det er din. Så vi er Guds folk, fordi de Gud har skabt os. Og derfor, jeg vil gerne fortælle dig, at Guds folk og Guds barn, de er forskellige. Hvis du er en Guds barn, de alle sammen, hvis du har et barn, så du kender godt, at når du har barn, det er din barn, det er dit biologiske barn, du har født den der barn. Men hvis for eksempel du adopterer et barn, så du skal sige også, det er min barn, jeg har adopteret ham eller hende. På grund, det er ikke dine blod, men igennem Jesus Kristus, vi bliver barn. Når vi tror på Jesus, så vi bliver
Guds barn. Vi bliver Guds barn. Hvis du tror ikke på Jesus, så det betyder, at du er ikke Guds barn. Fordi Guds ord siger, at alle de har accepteret Jesus. De har troet på Jesus. De blev Guds barn på grund af Jesus. Jesus er Guds barn, og når du tror på ham, og så du bruger dialekt, Guds barn. Ja, så når jeg kigger på den her ord, og så jeg tænker, hvis jeg er Guds barn, hvordan et barn reagerer, når han er med sine forældre. Så for eksempel, jeg har en lille pige, en datter, som er 7 år. Der nogle gange, så hun kommer til mig og siger, mor, jeg vil gerne have den, jeg vil gerne have den. Nogle gange jeg siger, okay, jeg skal give dig den her, eller du skal vente. Når du er Guds barn, der er en masse ting, du skal snakke med din Gud, med din far i himlen. Så du snakker, hvad du vil. Du kommer og snakker, okay Gud, jeg vil have en flot hus, en flot bil, en flot arbejde, godt arbejde. Men ja, Gud hører dig, fordi du er Guds barn, og jeg håber, at Gud skal give dig, hvad du ønsker. Også du skal tænke, at hvis du er Guds barn, du skal også høre efter din far, og du har efter din Gud. Du skal lyde efter, du skal høre efter din barn, din far i himlen. Fordi hvis barn ikke hører sine forældre, så det bliver et problem, det bliver dårligt, fordi forældre, de bliver ikke glade, de bliver kede af dig. Og så når du er Guds barn, så du skal tænke, hvordan barn de reagerer, gode barn, hvordan de reagerer til deres forældre. Når du er Guds barn, så du skal lytte fra Gud. Du skal høre efter Gud. Fordi Gud vil gerne bruge dig, vil gerne at bruge dig til at ændre verden, til at leve Guds verden. Halleluja. Så når du er Guds barn, jeg tror du er klar at lytte fra Gud, og du skal lave, hvad Gud fortæller dig. Og Gud skal høre dig, når du beder noget, så skal du få. Halleluja. Og når du har din egen ting, så du bruger din egen ting, som du vil. Derfor Guds folk, det er Guds folk, og Gud bestemmer, hvordan det skal være. Når vi kigger her i det verden nu, der er mange forskellige katastrofer, krig, sulten, og det er masser ting. Men jeg vil gerne, at du skal tænke, at hvis Guds folk, de hører ikke efter Gud. Hvis Guds folk, de laver synd. Hvis Guds folk, de laver alt muligt dårlige ting, hvordan Gud skal reagere til dem. Nu vi ser mange forskellige ting, og mange frugtes ting. Det er på grund af Guds folk. Nogle gange Guds folk, de laver ballade til Gud. Jeg siger, brug den her ord, ballade. På grund af menneskerne i den her tid,
de hører ikke, de kender ikke Gud. De siger, Gud eksisterer ikke. De siger, Gud eksisterer ikke. Men hvis de siger, at Gud eksisterer ikke, de tror på teknologi, de tænker på forskere, og de tænker på forskellige visdom. Men hvad vi skal tænke er det? Er det Gud, at mennesker, de kigger måske tilbage. Er det Gud, at mennesker, de lyder ikke efter Gud. Er det godt, at mennesker, de skal lave ting, og som de vil. Er det Gud, at mennesker, eller folk, de skal sige, at Gud eksisterer ikke? Hvis vi siger det, så hvem har skabt os? Hvem? Jeg har her min computer. Det er min computer, fordi jeg har købt det. Men der er nogen, der har lavet det. Ja. Hvis du tænker, at du kommer lige pludselig her til verden. Hvis du tænker, at du bare lige pludselig kommer til verden. Ingen har skabt dig. Så jeg kan ikke forstå det. Jeg kan ikke forstå det. Hvordan du reagerer, at du bare kommer til verden, fordi din mor har blevet gravid og fået dig, og fordi din far og mor, de har sammen, og så du bliver født. Men hvor kommer de fra? Hvor dine forældre kommer fra? Det er en god spørgsmål. Jeg spørger mig, og dine forforældre, hvor de kommer fra. Vi skal tænke om det, at venner til Gud, så Gud skal hjælpe os til at få ikke den katastrofe, vi ser i hele verden. Forskellige ting, som er ikke godt. Så imens du tænker på det, jeg har lavet en sang her. Den her sang, de siger, at en sandhed kan ikke mangle ting. Fordi David har sagt, at ingen sandhedsperson skal være sulten, skal hendes barn, de kan ikke gå på vej og spørge om noget. På grund Gud skal beskytte og skal give mad, skal give alting til dem. Men nu vi får sulten, vi får krig, vi får katastrofer. På grund vi kan ikke lytte fra Gud. På grund vi kan ikke tro på Gud. Vi tror ikke på Gud, vi tror på andre ting, som det er ikke nødvendigt. Guds folk, det er trist, hvis Gud har skabt dig, og du accepterer ikke, at det Gud har skabt dig. Lad os lige høre den her sang, så jeg snakker om Guds barn efter. Tusabiriza mana
tilbage. Vi kan se milagrer Gud har lavet. Vi skal også fortælle andre, hvor Gud har gjort i vores liv. Halleluja. Halleluja. Imana yakoze tubwire n'abandi imirimo yayo ihambaye. David has it aussi. Gud, du er ingen sandhed kan blive du med sulten. Ens barn, det bliver velsignet. Halleluja, halleluja. Aha, Guds børn, de mangler ingenting, fordi de har deres far. Og deres far lytter dem og giver dem alle ting, der imod dem. Halleluja. Gud, du er jeg. Du skal have din lampe og sætte olie ind, og du fortæller andre mennesker, som det er i mørkt, så du fortæller dem, at Gud er lys. Halleluja. Gud, du er jeg. Hvis du er Guds barn, så du har alt du vil have, fordi Gud elsker dig. Gud elsker dig. Nu jeg vil gerne blive med mennesker, som de ønsker at tro på Jesus. Ja, nogle gange mennesker, de tænker, at kristen, de er dumme, men det er ikke dumme. Vi er her på grund af, at vi har blevet skabt af Gud. Så vi skal tro på Gud, og så vi skal bede for Gud, så han skal hjælpe os i den her tid, og det er meget svært. Du kan sige, okay, jeg mangler ingenting, jeg har penge, jeg har arbejde, jeg har barn, jeg har familie, jeg bor i mit hjemland, og du ser, jeg mangler ingenting. Ligesom her i Danmark, vi mangler ingenting, vi har alting, vi har sundhed gratis, skole gratis, og det hjælper mennesker, som de går i skole, de giver penge, og så de siger, okay, det er fint, og jeg mangler ingenting, så det er okay, hvorfor jeg skal bede for Gud, hvorfor jeg skal tro på Gud? Nej. Aldrig du tænker, at du har alt, men du kan have alt, du siger, alt du har, alt du har, men du har ingen flæde i dit hjerte. Derfor er det godt, at du tror på Jesus, fordi Jesus giver fred i dit hjerte. Han giver dig fred i dit hjerte, så du bliver hele tiden glad, selvom du har problemer, selvom du har
Der er mange forskellige ting, selvom der er mange mennesker, de er frugtes for, hvad de sker, hvad de sker i hele verden, og hvad de tænker på krig og andre ting, andre de selvmord på grund af, de bliver stresset med mange forskellige problemer. Men når du har Gud, når du har Jesus, når du tror på Jesus, du har altid dit hjerte, du har fred i dit hjerte, og Gud giver dig fred, så du bliver meget, meget, meget godt. Så nu, det er tid til at bede. Jeg skal bede med dig, og så jeg håber, Gud skal hjælpe dig til at finde ud af det, og så tro på ham. Himlens far, jeg takker dig. Jeg takker dig, fordi du er Gud. Jeg takker dig, fordi du hører vores bøn. Nu jeg viser mennesker, som er her på den her kanal. Og så velsign dem, Jesus. Velsign dem med din velsign, som er god, og giv dem flere i deres hjerter. Og dem, der ikke tror på dig, giv dem det styrke til at tro på dig, Jesus. Og så når de kender, at det er dig, du har skabt dem, så du giver dem fred i deres hjerter, Jesus. Jeg beder til alle mennesker i Danmark. Jeg beder til alle, som tror på dig, og andre, som ikke tror på dig. Så jeg beder, at de skal komme til at kende på dig, Jesus. Jesus, du elsker os. Du har en god plan for vores liv. Derfor kommer vi tæt på dig, Jesus. Jeg viser dig Danmark. Danmark er en god land. Danmark har mange kirkebygninger. Men der kommer ikke mange mennesker i kirke. Jeg viser dig din helligånd, så kan I opmuntre dem, og de kommer op igen, og så tilbyder dig, Jesus, og tror på dig, Jesus. Jeg takker dig, du er god, og du er god. Du er god og god. I Jesus navn jeg beder. Amen. Tak for at følge mig til den her kanal. Og tak for alle, som har accepteret til at tro på Jesus. Gud velsigne jer. Jeg elsker jer. I Jesus navn. Amen. Ciao.